Ja, vi har så fundet på det her Snyd din hjerne-projekt, hvor der vi tænker at arbejde med noget virtual reality og noget med nogle sanser. Og i virtual reality, der vil vi blandt andet måle sådan nogle med pulsen. For eksempel hvis du bliver udsat for en fobi. Det kan være, der kravler ned og kommer hen imod dig i det her underlige noget. Samtidig med, så har vi også taget nogle tanker om, at man kunne lave sådan undervand, lave noget virtual reality, måske ikke under vand, men hvor scenariet handler under vand. Derudover så har der været nogle eksempler på noget med noget, mens du er i det her virtual reality, at hvis du åbner et køleskab, så begynder du at føle det koldt, og samme måde, hvis du åbner en ovn, selvom der ikke er nogen ovn. I den virtuelle reality, ja. Over i sanserne, der har vi været over på, at for eksempel sådan noget med smag og farve sammenhæng, hvor de får 2 slags grød for eksempel, hvor det faktisk er den samme grød, men den har forskellige farve. Derfor så kan man synes, at den ene er bedre end den anden, hvor det rent faktisk er det samme. Hvad har vi mere? Vi har her, hvor vi fjerner synet simpelthen ved at give dem noget for øjnene, og fjerner deres lugtesans, og så skal de prøve på at smage nogle forskellige ting. Typisk så vil det ikke smage noget, og det må de så prøve på at komme med nogle forklaringer på. Hele vores idé bag ved det her, det er, at de ligesom simpelthen skal få en skabt interesse for selve det her. Hvorfor er det går? Hvordan kan vi snyde vores hjerne? Fordi det her, det er jo bare få ting, og det kan jo sagtens bygge videre, for eksempel med